I en verden, hvor alt ser ud til at være fredeligt, er der en musvitmand. Jeg vil gerne have det bliver vinter igen, så jeg kan blive længere i sengen og sove lidt mere. Vi har hørt, at der er et spilletræ, hvor man kan spille tiden tilbage, men der er nogle hemmelige krigere. Kriger! Jeg vil hen til det træ, så jeg kan dræbe de krigere! Og Nature League kæmpede en hård, men episk kamp imod deres ærkefjende musvitten, som de havde holdt øje med i lang, lang tid. Og vi vil lige gå igennem holdene her til sidst. Her kan vi se musvitbanden. Og her kan vi se Nature League, som vandt over musvitbanden. Og til sidst kan vi se krigerne af træet.